Hvordan starter du? Godt. Når du ser heroppe, så kommer der lys i displayet. Og så skal du sikre dig, at du står i neutral. Og det kan du se, når den lys den blinker igen, så er du i neutral. Så kan du prøve at starte den. Så kan I slippe fra starteren. Den skal bare lige trykkes på, indtil den starter. Så er det altid en god ting. Prøv at tage fat i styret. Hold ved styret med begge hænder. Og så sæt foden på fodbremsen. Det er altid en god ting, når du sætter den i gear, og så hold foden på fodbremsen. Prøv så at sætte den op i fremadgående gear. Så trykker du på den knap, samtidig med du trykker gearstangen opad. Ja. Så kan du se heroppe, så står der F der, kan du se det? Det står for fremad. Så slipper du foden, og så prøver du bare at give en lidt gas og køre. Hvor skal du køre hen? Bare køre hen og så vente derhen stille og roligt.